Ja. Sådan der. Hvad laver du, Lars? Jeg lige vil ordne lidt romainsalat til i aften. Jeg prøver at lave en varm tilberedning af salat. Det giver en helt anden smag, end man normalt er vant til. Ligesom man kender det med ærter, de smager skide godt, når de er rå. Men de smager endnu bedre, når de lige er en lille bit smule lune. Så jeg laver en ret med sådan nogle sindssygt flotte knivmuslinger, som kun lige bliver grillet, så de er sådan helt nærmest rå. Og hele det grillede element, det går så igen, så vi får sådan en grillet salat. Knivmuslinger bliver vendt med noget grillet hvidløg. Så kommer der sådan lidt forskellige dressing. Og så har vi fået sådan noget super lækker sødpindsvin her lokalt fra Færøerne, hvor jeg har stået pillet rovnen i. En super flot sødpindsvinerogn, som vi rører til sådan en lækker blød creme. Så jeg håber, det bliver sådan en god ret med sådan lidt brændte noter og lidt sødt skaldyr, og så lidt skarp garnityr fra ramsvogn. Så skal der rives.